Hej alle sammen og velkommen til en ny video. Lige nu spiller vi Rocket League. Jeg er lige i gang med at træne. Det lagger godt nok lige lidt. Det er faktisk mig, Christian. Jeg vender med CA. Sådan. Og så har vi en lejeaftale. Det er mega hyggeligt. Easy. Nu er godt, at vi træner stadig. Ja, det ved jeg godt, CA. Ja, hvad med det? Skal du da ikke fejle med andre? Prøv at se det her trick, jeg lige har lært. Alle har lært det. Ikke dig. Jo. Jeg bruger det aldrig, så. Jeg kan fandme. Jagter lige bolden. Nu er det. Når man ser, at han er en af mine rigtig gode venner. Jeg elsker at lege sammen med ham. Jeg er også hans kameramand. Ej, ikke ret mange gange. Men det var kun én gang. Det var den der, din far. Din far. Den kan I hoppe ned. Den kan I se. Husk at like den. Den er fucking god. Og I kan bare... Nå, vi er i gang med at lave. Det fortjener et like, det der. Og I kan bare hoppe ind og se den. Hvad nu vores YouTube-kanal hedder, hva'? Den hedder Kalle-kanalen. Ja. Som står for Christian og Kalaks, ikke? Oh, no way, jeg messed up min perfekt. Starter du med K? Jeg tror, du starter med C. Det gør jeg sgu da. Men det er jo med K-kanalen. Du er dårligt ramt. Skal lige gå gigachat mode. Gigachat. Ej, jeg er allerede træt det ene, så kan vi handle med jer. Smooth. Awesome. Nå. Hvad? Kom nu ind. Hvad laver du? Se. Hvad? Nå, det var bare lige. Hvad er det? Nej! Lav lige en 360 no-scope. 360 no-scope? Hvad kalder du det? 360 no-scope? Det ved jeg ikke. Jeg havde ikke et scope. 360 no-scope, det er når man falder ned for noget, og så drejer rundt. Det kan man også i Fortnite, hvor man... Og så skyder man, og så rammer man. Jeg har aldrig set nogen har gjort det i Rocket League, så jeg tror heller ikke, at man ikke rigtig kan gøre det, ellers så ville det være meget svært. Det var ikke så godt. Kører jeg bare videre? Det er sgu da sygt. Men lige her. Vi er slet ikke klar. Sådan. Det ser sejt ud. Ja, ikke også, Chriser? Mit byggeri ser sejt ud. Nej, det er ikke dit. Har du et batteri?
batteri, jeg sætter byggeri. Jeg er i gang med at bygge over til min modstanders base. Åh, sygt. Du kan bare se, der er jo ikke nogen på dig. Lad os lige lave den verdens hurtigste vending. Kan du ikke lide vending? Wiiu! Marker! Det er ikke så godt. Han ved ikke, at jeg kan bare klikke. Selv til mig tale. Muligt, han overlever. Ja. Når mig ser jeg her gennem dagen, så vi se to af Indiana Jones filmene. Det var rigtig sjovt. Og lidt uhyggeligt. Det var ikke så uhyggeligt. Vi blev lidt bange, fordi jeg til at fortælle, at du var en rigtig sådan. Jeg ved ikke, om du synes, der er noget, der er uhyggeligt. Det var overhovedet ikke skræmmende, det der. Hvis det ikke er til skræmmende ting, så er ikke set. Jeg vil ikke træerne og etterne. Det er nok dem, der er mest uhyggelige. Christian, har du set den nye Indiana Jones? Den nyeste, den har jeg set. Wow, prøv lige at se de der mål. Det er jo helt sindssygt. Final touch. Det der, det skal have et like, skatte. Final touch. Ha, så røg han sagt mig ned. Okay. Vi prøver lige noget nyt. Prøv det her. 201. Vi ved ikke, prøv lige at gå ud. Se, hvordan går man ud af træning? Prøv at trykke exit. Okay. Så nu. Og så trykker jeg. Altså, jeg spiller det ikke særlig meget. Nej. Men det er altså nu, det bliver sådan interessant. For nu. Play. Nu går vi ud, og så spiller vi. 3-3 kunne 4v4 casual. Det tager lidt tid, ser du bare. Jeg kan lige gå ind og træne lidt. Husk at prøve det her custom. Nej! Nu har der nogen, der har bygget på en skibby dop dop. Tøjligt hoved. Hvad for et hold er vi på? Godt. Det kan du bestemme så. Vi er på blot hold. Er der overhovedet nogen, du spiller med? Det var Nej! Hvad fanden? Hvad? Hold da kæft. Det var sgu den dårlige start. Men de kan få tilbagebetalt, kan de.
Hold kæft. Fuck, sæt en minut. Skal de vende om? Godt! Godt, godt. Vi vinder det her. Nej, nej, nej. Jeg har da bare mere ingen. Jeg ser jo i dem. Ej, nej, nej, nej. Nej. Det ligner den. Åh, den er ikke på vej ind. Den var lige ude. Er den ind? Er den ind? Ah. Ah. Ain't no way. Det er det, du nej, fandme nej. Oh. Nu står der 3-2. En er kaldet. Og der er 4 minutter tilbage. Efter det her, så uploader jeg videoen. Hvad? Nej, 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 stamina, stamina. Primen. Stop, stop jer. Ja. Hvor er jeg på vej ind? Hold da kæft, at man er hård mod mig. Jeg har lavet 200 i. Var det lige jump boost? Ain't no way. Nej, det var jeg elsker bare, hvis der kommer nogen mod mig, så er jeg bare klar. Hold da kæft, min boost. Hvad? Ser du, jeg er en boost, eller hvad? Nej, jeg sagde, min booster, den gik bare på lab shit. Det var bare med det der banderover der. Yes! Kan du ind? Du er god, Simon. Det er så dig, når jeg er derude, som spiller det her, I er sygt gode. Det bliver, det her, det bliver ikke til en short. Jeg prøver bare at have kun score. Niveau gik, men det var også med... det er det godt, det er det godt. Det der, det er ikke godt. Ja, det der ikke er godt. Det er, de er på vej ned mod vores mål. Hvem er det? Vi er lige ved. Jeg lukker bare folk ind og ud hele tiden. Hej, jamen. Okay. Hvad fuck? Hvad? Og du har bare misset. Simen, Simen, du er for god. Tak fordi at du reddede mit mål. Sygt. Sygt, dreng. Åh,
har. Vi vinder stadig. Det gør vi ikke i det her game. Det kan man. Hvad går det dårligt? Altså ja, i det her, fordi at det holder jeg på, det er bagud. Det er egentlig skidt. Hvad lader man hende? Og de er kæmmer, de har 8. Hus mere end os, så. Boost. Jeg kunne godt have brug for noget. Nej. Nope. Zero. Nope. Der er nogen her. Der er en lille jomgum her. Hvor er der en lille jomgum? Ej, ja. Nice. Bare hold bolden, og så score nogle mål. Du må ikke få nogle mål. Så er det score du nogle mål? Nej, det er fandme skidt. Vi har 1 minut tilbage. Bare få bolden væk. Vi vinder. Altså, Christian, hvis du ikke prøver at score nogle mål, ikke også? Så siger jeg, at det ikke er lettere for de andre. Ja, Chris, den er god. Nej. Ja, den er god. Ej, de kan aldrig nå at score 2 mål på 44 sekunder. Det kan de faktisk godt. Ah. Men så skal de i hvert fald være virkelig gode. Nu er det. Åh, nu er det i hvert fald helt umuligt. Nej. Nej, det var du. Jeg har overlevet til. Hvad var det? Hallo, samle det lige op igen, Christian. Hvad? Samle det lige op igen. Sådan der, vi vandt igen.